Først så ser vi cellemembranen her, som vi har lavet en pose med nogle huller i, sådan så tingene både kan komme ind og ud af den. Og så har vi nogle ribosomer, som vi har valgt at bruge nogle perler. Og ribosomer, det er et kompleks af proteiner og RNA, som fremmer dannelsen af proteiner i levende celler. Og dem putter vi så ned i her. Så bagefter så har vi et brilleetui, som er ER, som er et netværk af sækkerør, som er aktiv i membransyntese. Og så har vi et Görlitz-apparat, som er en tegning, som er en hel masse, som er nogle sække og kanaler, som findes i cellen. Ja, så har vi vesikler, som vi har valgt at bruge en gaffel, fordi det transporterer proteiner og kulhydrater, skulle jeg mene. Nej, fedtstoffer. Protein og fedtstoffer. Så der har vi valgt at bruge en gaffel, fordi det gør en gaffel også. Så har vi salt, som er lysosom, fordi at det nedbryder forskellige ting. Og så har vi mitokondrier, som er forskellige ting, der ligger inde i cellemembranen, som vi har valgt, at det skal være lidt væskeladder. Og så har vi nogle enzymer, det er det, som øger hastigheden, og der har vi valgt sådan en klud til at pudse briller, fordi det øger hastigheden til, at man kan se. Og så har vi sådan en fejebark her, som vi bruger som RNA, fordi den transporterer genetisk arvemasse, og sådan arvemassen hos virusen også. Og der er noget skidt i her, så den bruger vi. Og så har vi derefter en cellekerne, som vi bruger en pose her, hvor vi nede i putter vores DNA i, som vi har lavet så fint af perler og sikkerhedsnål. Og det ligger så alt sammen i cellemembranen. Og det var så det. Tak fordi I kiggede med.